Kender I alle sammen Mac? De produkter, jeg bruger her, det er Macs produkter. Jeg ved faktisk ikke, om jeg havde den med sidst, men Skin Enhancer, den køber man for sig selv. Foundation, det er en concealer, jeg blander med Ambryolis, og den kan fås her i Odense med magasin. Og de har 2 for 200 kroner for det her. Så det er en professionel fugtighedscreme. Fransk fugtighedscreme. Og ikke noget med, hvad kan du? Nej, du får bare at vide, at det skal laves. Når jeg ser fingerbølger på Vild med Dans, når vi laver Vild med Dans, nu forklarer jeg også lige på vejen, og vi har rigtig god tid til at sidde og snakke i bilen. Så forklarer jeg jo det der med, at jeg er en kærlig chef på den måde, at jeg roser, når jeg ser noget, der er rigtig, rigtig godt lavet. Vi er slemme til ikke at rose, vi er slemme til ikke at give vores elever, vores assistenter en plads. Jeg mener, man har så travlt med hele tiden at holde sig selv ajour og holde sig selv op og køre, bare jeg nu ikke bliver for gammel i mit fag og alt det her. Jeg oplever det sådan mange steder. Men vi er meget svære til at give folk ros. Vi er meget svære til at give vores yngre kolleger plads. Vi er svære til at give yngre kolleger plads, men det ligger mere i det der med, at ungdommen igen skal have plads. Jeg har lige været på ferie. Jeg tog sådan et hotel nede på Gran Canaria, hvor der ikke måtte være børn. Det er jo en ny tendens, kan man sige. Men bare den der, sådan var det ikke for 20 år siden, da jeg tog ferie. Så var der plads til børnene, men børnene de var opdraget til, at det her det er voksentid, og det der det er børnetid. Og de skulle være i seng kl. 7, og de skulle sådan og sådan og sådan. Retningslinjer. Men sådan er det ikke mere. Altså unge mennesker, de skal have plads med det samme, og de råber op, og de taler højt i biografen og i teateret, og de har ikke den der finfølelse. Så jeg prøver i hvert fald så godt jeg kan at formidle det, at der skal være hver ting til sin tid. Altså gør plads til jeres kolleger, sørg for at rose dem, hvis I ser noget tilbage til det. Hvis jeg ser en fingerbølge, der ikke er fin, så siger jeg, det der, det skal du lave om. Det er ikke godt nok. Og så ser man nogen, der bliver forskrækket og bange og alt det her. Og det gør de kun lige i starten. Den første gang, så kan de godt se nødvendigheden af, at man siger, det er jo ikke fordi, jeg vil jo ikke såre dig. Jeg prøver at lære dig noget, og det skal du tage til dig, fordi der kommer ingen om 14 dage at lære.